Batteripakker kan jo bruges i rigtig mange ting. Og her i Randers bygger vi batteripakker til mange forskellige formål. Her har vi en batteripakke, som vi bygger for en kunde til at drive nogle lysbøjer. Og i den forbindelse så har vi fået konstrueret en helt speciel plastikdel, en plastikholder, som bliver tegnet i 3D, og så bliver den produceret hos en lokal virksomhed, fræst, sådan at der er plads til lige præcis det antal celler, som vi skal bruge til batteripakken. Der er også batterier til vindmølleindustrien, og her er vi ved at lave nogle meget simple batterier, hvor vi påsætter et ledningssæt. Det skal bruges til nogle styringsprints i de store vindmøller, som kører rundt omkring i verden. I batteripakker indgår der en masse byggedele og komponenter, og i den forbindelse er der også noget klargøring til det. Det kan være, at vi får det lavet ude i Asien, eller så bygger vi klargørdelene her hos os. Vi har sikkert hørt om pengetransporter og kufferter med sådan en patron, som springer i luften, så ens pengesedler bliver misfarvet. Der bygger vi faktisk batteripakken, som sidder inde i de kufferter, som driver den her farvepatron, som sikrer, at 20-knægte ikke kan løbe afsted med vores penge. Det her det er også noget af det, vi har bygget, som sidder i folks ovenlysvinduer. Der har vi bygget rigtig mange af. Og det kan være forskellige tilbehør. Det kan være til at åbne og lukke et gardin på et vindue. Det kan også være til selve driften af ovenlysvinduet. Der findes ikke det design, vi ikke kan lave her. I forbindelse med produktionen af batteripakken har vi forskellige hjælpemidler, som vi bruger til at fiksere eller placere andre hjælpemidler med. Og ovenpå denne her, der monterer vi så denne her enhed her, som vi også har fået 3D-printet, som er en holder, beskyttelsesplade til at beskytte det sikkerhedsprint, som er inde i batteripakken. Når man så har placeret det på den når det sidder rigtigt, så kan man igen afmontere den her, og så har man en færdig enhed, så kan man bygge videre på den. Her har vi for eksempel nogle batteripakker med de helt almindelige D-batterier, som vi kender fra jeres gode gamle Ghetto Blaster. De bliver bygget sammen i nogle store batterienheder, og til sidst så bliver den bygget sammen i sådan en kæmpe enhed, som skal bruges til nogle undersøgelser.